Godmorgen. Nu er det mandag morgen, og jeg føler mig lidt inspireret til at dele en lille smule af, hvad jeg laver. Fordi, nogle gange, så har man brug for at dele. Og det har været en fed juleferie og et dejligt nytår. Og nu er jeg tilbage på arbejdspinden. Og jeg tænkte, jeg lige ville vise jer, hvor jeg arbejder. Og hvordan jeg arbejder. Vi kan jo starte med, her til morgen har det været snevejr og regnvejr ud i et. Som vi måske kan se her udenfor. Vores skraldespande, de står stadigvæk ude på vejen. Og Søren, min kæreste, har lige været ude og simpelthen fjerne sne fra fortovet, fordi skraldemændene, de ikke kan komme ind. Så bliver der ikke tømt skrald. Og vi har lidt skrald efter, efter nytåret. Og sådan er det nogle gange. Og her til morgen var jeg op og aflevere Knud, vores lille søn, op i dagplejen. Og det var simpelthen nærmest ufremkommeligt. Alt det her slud og sjap, der er faldet på vejene. Jeg måtte kæmpe mig igennem for at få barnevognen op. Fordi i Sorring, der er der ret mange bakker. Og dagplejemor, hun bor op på en bakke. Så der er nogle stier ind imellem alle villakvartererne her. Og der er noget af det, der er ryddet, og så er der noget af det, der ikke er ryddet. Og noget af tiden måtte jeg trække barnevognen, i stedet for at skubbe den. Og måtte lave nogle mærkelige krumspring for overhovedet at få at krydse en vej. Fordi der var sne over det hele. Så det tog lidt længere tid her til morgen. Og nu er jeg så tilbage og har drukket en kop kaffe. Og jeg skal i gang med at skrive musik til min store koncert oppe på Maskinhallen den 5. marts. Og jeg synes, jeg er langt bagud, fordi det har været en skør december måned, og Knud har også været syg, og Søren har været syg, og jeg har været syg. Sådan er det at være børnefamilie. Men nogle gange så må man bare tænke, jamen, det går som det går. Og som en af mine vejledere på konservatoriet engang sagde, det er bare en debutkoncert. Og nu siger jeg debutkoncert, fordi det er jo også en debutkoncert. Vi har en koncert i Frederikshavn, som ikke er min debutkoncert, den 5. marts. Og så har vi en koncert i Esbjerg, på Syddansk Musikkonservatorium i Esbjerg, den 17. marts. Og det er min debutkoncert. Så den her lille produktion, eller lille, den her rimelig store produktion, den kører 2 gange. En i Frederikshavn, en i Esbjerg. Og jeg har lige snakket med Tim, en af mine musikere. Tim spiller trompet og kornet og flyghelhorn og kan en hel masse sjove ting. Og jeg har snakket med ham om, hvad man kan lave på en trompet. Og hvad han kan på en trompet. Fordi det er jo ikke givet, at alle kan det samme på en trompet. Dem, der kan spille trompet. Så derfor så har vi snakket lidt om løst og fast, og sammenlignet lidt med, hvad jeg som folkemusiker godt kunne tænke mig at putte ind i en stemme til en trompetist. Og lidt om stemninger, lidt om følelser i musik, og lidt om, hvordan man kan skrive musikken ned. Og det er jo både noget med, man kan blive utrolig konkret, men man kan også godt være lidt mere, komme med nogle idéer, nogle få akkorder, og så sige, det her, jeg har en idé om, at det her, det skal lyde sådan lidt luftigt, eller jeg skal have en stemning af modstand, eller en stemning af ensomhed, og hvordan lyder det, og hvordan kan vi få det til at fungere. Og så det er sådan første snak, Tim og jeg egentlig har haft om det her. Og det er jo ikke fordi, der er super lang tid til, at den her koncert løber af stablen. Men heldigvis så har jeg jo musik klar. Der er også en hel masse musik, der ikke er klar. Så det bliver en blanding af meget nedskrevet og meget ikke nedskrevet musik. Og det glæder jeg mig til at prøve af, fordi jeg skal mødes med de 4 andre musikere, inklusiv, altså hvad siger man? Jeg er den 5. musiker. Jeg er komponisten og den 5. musiker.
og solisten i den her folkemusikforestilling. Så jeg glæder mig til at mødes med dem den 23. januar og få prøvet nogle ting af og snakke nogle ting igennem og se, hvad vi kan lave sammen, simpelthen ud fra de meget konkrete ting, jeg har, og de meget ukonkrete ting, jeg har med. Så det bliver spændende. Og ja. Jeg tror, at det var det, jeg ville fortælle i dag. Og så ser vi lige, hvad der sker. Og nu tror jeg, der er en skraldebil på vej. Nej, det var en snerydder. En saltspreder og snerydder. Tænk, at det også sker her i Sorring. Sidste gang vi havde en snestorm, der var der ikke noget snerydning i hvert fald en dags tid, så vi sad alle sammen fast heroppe på bakketoppen. Det var meget sjovt. Der var snedriver på en 2-3 meter herude på nogle af vejene. Så det var lidt sjovt at ville ud og gå en tur, og så står man lige pludselig i sådan et hul, hvor der er 3 meter op den ene vej, og 2 meter op den anden vej. Men sådan er det på landet. Så det er dejligt, at der er snerydning og saltspredning. Og jeg kan rigtig godt lide sne. Jeg kan knap så meget lide regnvejr, og nu er der begge dele. Så der må gerne komme noget snevejr igen. Vi ses.